Hej, og velkommen i Drumlimousine midt i København, tæt på Rundetårn. Vi sælger også guitarer. Vi har danske mærker som Santana, Beat On og Sand. Priserne starter fra 499 og op til 10.000. Alle guitarer og basser kan testes før køb, så du er helt sikker på, at du får den rigtige guitar eller bas, når du kommer hjem med dit nye instrument. Vi har også en masse guitar tilbehør. Vi har strenge, vi har straps, vi har plektre, og vi har pedaler og guitarforstærkere, så kom ind og test det, før du køber det. Vi ses i Drum Limousine. Hej!